Endnu en HK VP skole video. Den her gang, der handler det om rengøring af vandpiben. Der er hjernedød mange af jer, der skriver hele tiden til os med hensyn til, hvordan rengøring sin vandpibe, og nu kommer vi bare med nogle fif til jer. Helt kommer han. Laver du videoen mig? Ja. Laver du videoen mig? Ja, hvor du glemmer altid ting, når vi skal lave video. Jamen, du ved jo godt selv, at jeg skal være med i alle videoer. Ja, okay. Men der er gået lige i gyldne 7 minutter, og jeg vil lige tage 20, hvis det er åbent med dig. Ja, det må du godt. Skal du ryge først? Jeg skal nok ryge først. Ja, vi har fået nye SK-fiber. SKS 623 Lux, sindssygt, med de her boblevase og det hele. Så, men vend tilbage til rengøringen af vandpiben. Du fucker fuldstændig min video op, mand. Nu har jeg glemt, hvad jeg skulle sige. Ja. Der er mange måder at rengøre sin vandpip på. Altså, jeg vil sige, det allervigtigste, det er, når man har røget, rengør den med det samme. Så behøver man ikke at gøre så meget ud af det. Det vil sige, man skyller den bare igennem. Så er der ikke noget, der sætter sig på samme måde. Har jeg ret i det? Det har jeg. Hvad gør du? Jeg vasker altid min pip efter brug. Det kommer an på, hvor jeg er. Ja. Altså, jeg havde en kunde, han sagde, han aldrig skiftede vand på sin vandpibe. Han røg på det samme vand i en halvanden måned. Altså, han sagde, hans æble smager aldrig godt. Men, det vil sige, altid skyld det igennem med det samme. Lad være med at lade det stå natten over. Så sætter det sig. Der findes forskellige børster i hvert fald. Det her, det plejer at være til hele røret. Og denne her, den har vi haft som vase til vasen. Men vi har fået et nyt produkt her. Det er sådan, at det kan bøjes på alle mulige måder, så det kommer rundt om alle hjørner, når man skal rengøre sin vandpib. For eksempel, jeg har en vase her. I kan se, der er sådan lidt beskidt. Der kan vi få denne her ned. Og faktisk så er der her, der kan jeg faktisk fjerne denne her klamme, der er irriterende kalk, der har sat sig. Og så kan jeg komme helt ned her i bunden i hjørnet med den her børste og rengøre hele vandpiben. Men det er nogle gange ikke nok. Den er helt... Og så få den ud. Så er jeg allerede fjernet alt det kald. Kan du lige gå over og skylde den hurtigt? Noget skal han lave jo. Bare sig, du ikke vil have mig med i videoen. Men der hvor problemet opstår, det er jer, der vil ikke rengøre hver dag. I lader den være i mange dage, og så vil I sige, nu skal vi lige ryge, og så bliver det en klam vandpibe. For at nulstille jeres vase, det er at fylde den op med eddike. Og halv vand og halv eddike, der den står nogle timer, så nulstiller I vasen helt, så der ikke er noget smag tilbage, det I har røget. Og mange gange med hensyn til røret, der er det en meget god idé, at vi har gjort det, hvis vi har haft det, og smagen har sat sig. Så tager vi noget citronsaft. Voila. Næsten, altså det er bare lige hurtigt, ikke? Men næsten ren, ikke? Og så tager man røret her, ikke rengør med denne her også, og hvad man hedder, tager noget citronsaft og bagepulver, blander sammen ned i med lidt vand, ryster det sammen, giver den ordentlig tur med børsten, så på den måde, der nulstiller I jer, så jeres rør, ikke? Shoutout til Don Pipe, han lavede sådan en billedserie forleden i vores forum, hvor UK Danmark forum, hvis nogen der gerne vil join, rigtig god vandpip forum. Der viste han, at de her piber der, hvor man ikke kan komme ind med børsten, især glaspiber, der har små huller, hvordan man fjerner kalken. Det man gør, at man bruger sådan noget oxy rengøringsmiddel. Det indeholder ikke noget parfume eller duft eller noget. Så tager man og fylder noget vand i, og så hælder noget af det her pulver ned i, og lader det være en times tid. Så fjerner den al kalken, så piben bliver helt ren, glasset det skinner som nyt. Så det var lige nogle hurtige fif til, hvordan man rengør sin video. Eller video, min navn er vandpip. Vi ser sådan en her. Det er noget nyt, vi har fået på lær. Den kan komme på alle kanter og hjørner i hvert fald, når det kommer til vandpipen. Hvad ligger prisen på den?
Og 49 kroner har vi sat den til, og vi har allerede solgt en masse, fordi jeg lagde ud på min Snap, hookerkameraen, og der var sindssygt mange, der fik interesse for det, ikke? Og jeg synes, det er et godt produkt i hvert fald. Det er godt. I dag laver jeg afslutte video? Nej. Okay, skal jeg tage sidste vis? Nej. Hvorfor skal der lige tilitere mig? Der er nogen, der skal litere. Er der ikke nogen, der skal litere dig? Tak fordi I kiggede med.